Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen normal Fortnite, fordi det er begyndt at spille lidt mere igen, fordi folk er lidt mere friske den her gang. Og vi leger lidt med det her nye item, som er sådan en bottle flip. Nej, ikke bottle flip, det hedder det ikke, det er noget helt andet, det er som at kaste en flaske. Storm flip. Og jeg gættede på, enten vil den lave en safe zone ude i stormen, eller også så vil den skabe en storm inde i det, der hvor der ikke er storm. Og det går faktisk begge dele. Så den overlapper hinanden, så der hvor der ikke er storm, der bliver storm, og der hvor der er storm, der bliver det ikke storm. Det giver mening. Jeg tror, I har nok prøvet den selv. Så ja, den leger vi lidt med i dag. Og så til sidst i videoen, det kan I gå ind og se, hvis I bare vil se det. Men der var Versinger, han var lidt dum, og så valgte han lige at impulse mig ud over, så jeg døde med en impulsgranat. Og det synes han var rigtig, rigtig, rigtig skægt. Og det var det også lidt sådan i øjeblikket. Det var også det er fiseballade, jeg synes det er sjovt, når man kan... Altså, lol sådan, når man kan nakke hinanden, uden der sker noget ved det. Det er dejligt. I like it a lot. Men inden vi går med videoen, kode kønne ind i itemshoppen, så er I dejlige, så kan være, I vil købe. Ja, det ved jeg sgu ikke engang. Inden her, den har jeg brugt meget på det sidste, jeg synes, den var mega nice. Ved det cool, eller har man den grimme her? Kan jeg også købe, hvis det er det. Det må jeg sætte om. Men lad os komme til videoen. Ja, har du prøvet den der flaske ting for dig? Ja, jeg har lavet en video. Ja, du har da også lavet en video, har du ikke? Jeg har lavet en video. Ja, min er bare ikke kommet ud nu. Men jo, den er, jeg har prøvet den flaske ting der, og jeg synes, den er nok ikke så god til at dræbe folk med. Jo, måske sidst. Jeg har ikke prøvet i sidste runde. Okay, men fuck, du tager fejl. Okay. Sidste zone, ikke? Den fylder jo næsten hele zonen. Fordi, jeg kan se, den er allerede disabled i arena, fordi det er for OP. Nå, har de disabled? Den er disabled i arena, og det kommer den også til. Er det noget, de gjorde i dag? Det tror jeg gjorde i dag, ja. Eller så er det sent i går. I går, der var de med. Ja, jamen, de har vist fjernet det, både for arena og for det der World Cup qualifier ting. Ja, fordi i sidste... Hvad har de også tænkt på? Fordi jeg i sidste ikke. Runde, der er alle jo inde, og hvis en bare smider sådan en der... Ja, og så er det sådan et slet klip. Altså, det er sådan en klip af en eller anden, der, det er så i arena, hvor der bare er masser af de der til sidst. Han kan ikke finde ud af, hvor fanden er zone, og hvor der ikke er zone. Det er et meget kaotisk klip. Fuck, jeg har ikke minimap på. Det er selvfølgelig heldigt. Stupid. Ja, det skal jeg lige på. Har de lavet noget med lyden om, eller er det bare mig? Det ved jeg, det virker meget lavt. Det virker herrelavt. Og så synes jeg også, at det virker mørkere spillet. Ja, jamen, det gør det. Det har de ændret farverne på. Og okay. Folk på Reddit er glade for det, og de har ingen smag. Altså, fordi det er fucking lort. Jamen, det er blevet meget sådan gråt, ikke? Jo, og selve mappet, minimappet, det ser også helt... Det er privet. Ja, minimappet er sådan helt... Det er farveløst. Ja. Altså, den der... Saturation. Oh, wow. Det var godt sagt. Saturation. Ja, præcis. Farverne, det blev bare trukket helt i bund. Ja. Det er sgu gråtone, når vi kører med. Ja. Det er Fortnite i 60'erne. Minimap. Ja. Der er ikke noget farver, så er det bare sort-hvide TV. Hvad laver kønner også? Jeg kom til at bruge min anden til for... Han er low ham her. Ben har en bomber. Han har skjold, ikke noget skjold. Jeg kan se ham! Ja, han har en god knocker. Knocker den ene. Hvad er det, der sker? Er det ikke meget sådan latency der på, eller sådan? Ja, en af de nye. Stormflip. Ja, nice. Kom nu. Ej, det er simpelthen nøgen. Hvor mange har lort plads også? Mange. Der står stadig en oppe på taget. Der er to der nu. Ja, det er jeg sammen med. Ja, okay. Det er en af mig. Han er nok. Ja. Nice. Wow, okay. Hov. Jeg blev... Jeg blev simpelthen skudt ned. Ja. Renegade Raider. Kan jeg lige komme ned til Fundox her? Ja. Hvordan skader den ikke mere der? Ja, der er lige et par stykker her. Nej, der er to mand, tre mand mere endnu. Jeg bare står og spammer mig. Under mig. Der var fik den ikke. Okay, der er tre. Jeg fik jo nok den ene. Jeg ved ikke hvorfra. Eller hvem det var. Bold ved dig. Jo, nu kommer der en bold. Var det ikke det? Jo, jeg fik en bold. Oh no. Jeg tror, hvad du kan få lov til at tage den alligevel. Hallo? Ja? Hvis du siger, at I er superhelte, så skal I altså beskytte mig. Jeg har en kap på nu. Hun er en superhelte.
Har du svært beskyttet, når vi lige var nede i fire hold, eller fanden? Nej, to hold var der nede, men... Ja, det, der var mange i hvert fald. To hold. Kom op til dig. Oh. Eller ved siden af mig, eller det kan være alle siden længere. Okay, så gode calls. Jamen, altså... Gode info. Jeg kan jo køre det fra helvede. Han er lige ved siden af mig eller sidder, men jeg ved ikke hvor præcis. Okay. Kom der. Han var lige på mig. Oh, you did. Har du fået ham? Han havde meget liv. Han er lige der. Jeg fik ham. Oh nej, teamwork. Det er sikkert. Oh shit. Det er ham den farlige. Okay, så stopper du med at risse. Nå, men jeg tror sikkert han. Ej. Han døde insta. Hvad fanden laver du for det? Ja, sorry. Jeg kom lige til at lige trykke mig i nakken. Du behøver ikke at holde en mere jo. Kan man ikke? Nej, bare tryk på den og så bare behold musen der, så stikker den. Det er for noget. Hva? Det er godt nok fordi de her respawn vanes. Hvis man bare lige holder E inden for at aktivere den, så kan man slippe den. Det er lige lidt for stort skin gap, at man skal stå og holde E inden, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Men det, jeg var åbenbart svært for Fondok, kan man sige. Shut up! For han kan han stoppede, men der var... Shut up! ...under et sekund tilbage. Der er nogen, der landede et sted. Jeg har sådan en bottle of God enchanting. Call. Var det jer? Nej, der er nogen bag dig, Fondok. Men der er nogen, der landet et sted. Ja, ja. Og du brokker dig over mine calls. Let's go to the mall. Hvor er de henne? Jeg ved det ikke. Så skulle du have snydt os, Fondok. Det er højt sted. Jebele. Endnu et godt call. Hmm? Det er super godt. Nej, han gik ind, så jeg. Det er sådan en sort skin. Ninja. Hvorfor skyder de efter os? Hvad er der værd? En ebbe HP. Det er med samme skin som os, Saki. Han er ebbe HP. Kom op. Push. Fik du ham? Ja, to. Nok to. Okay, så der er en under. Her, der sidder under. Han er dog lidt hurt. Oj, Lats! Oj, Lats! Vladimir. Ladidadida. Jeg ved ikke, hvor han skød. Han skød af en fra et andet sted. Jeg så skud, men jeg kunne ikke kende. Er du sikker på, at det ikke var for... Jeg er 100% sikker, du. Han er brugt en zone. Åh, ja, det er godt. Åh, den kan jeg ikke holde til. Nå, dør jeg i dag. Er det kræt i mig at komme op i luften, du? Jeg har et HP. Yeah. Oh, no. Jeg har et spørgsmål. Der er nogen, der glider. Ja, ja. Nej, jeg er en bug. En bug. Hvorfor er det... 34 i Thunder Club, og 33 i jeres. Det er sådan en smart trick. Ja, det er sådan nogen, der er dårligt til at tænde. Jeg skal have altså en peger på. Har du launchpad? Nej, har du wheelplay? Nej. Det vil være en god idé. Det er sådan en pro-tip. Okay. Og så bare komme højt op i luften, flaske ned under dig i en af de sidste zoner. Okay. Men tager vi også damage? Ja, selvfølgelig. Ja. Det er en storm. Jeg troede, man timmede den, og så blev det sådan vores. Fuck, det bliver OB. Det bliver virkelig OB. Skader du ikke på bygninger med? Jo. Den flyver lige igennem med de her ting, de har bygget. Hvad vil jeg sige? Det er hacks. Det er faktisk rigtig hacks. De er begge to hvide, der. Nej, jeg ramte en 100 nu. Ja. Han er ikke fucked. Ja, jeg ramte en, han der nede der. 100. Han nok. Oh, hvad? Ramte jeg ham, eller var det fake mark? Crazy tosset. Hvor blev det? Han døde. Den skader ikke bygninger mere? Nej, det er det. Det føles som, den går lige igennem. Ja, det gør. Nej, det skal bare være tæt på, åbenbart. Nå, okay. Man kunne... Bare gå op og tage high ground under zonekøen, og så bare bruge den der bot ned, eller bot ned på dem. Okay. Nogen, der sidder lige dernede. En, der står lige her nord også. Endelig prøver at klare. Oh. Nej, han er ikke mere skjort. Han er nok. Nice. Jeg bare kan storme ned på dem. Ja. Hvor er de hen? Det er en ned nord, man kan kaste en storm på. Jeg rammer ikke med en storm nu. Og hans... Nice, det der. En død i stormen. Han kommer så meget til at dø i stormen. Ja, yeah, nice. Inden det storm. Ah, okay, han kom ud. Det var ham. Wait, what? Wow. Der. Vi
der næste bliver bare lige nul, mand. Og pas på, du bliver nul. Er rammebanen nede nordvest for 100? Jeg er connected. Ja, okay, godt nok. Er han en nok nede vest? Jeg kommer over. Og det sidste, han er der. Han har givet 100. Nice. Så kan vi godt lige klare den. Kan vi klare det? Ja, lol. Nice. Hvad er forkert ting? Sådan der. Åh! Oh. Og når du har hende med de grimme tænder. Jeg kan ikke se tænderne. Jamen, har du set de tænder der? Nu kan vi ikke en om hende der skaterdame, hun har rigtig grimme tænder. Jeg kan ikke huske, om det er hende, men der er en, der har rigtig grimme tænder. Ja, det er hende. Prøv at se. Ja, jeg tror, det er hende der, der er pisse grimme med tænder. Prøv at se. Åh, oh, ja. Det er faktisk ret ulækkert. Hun har simpelthen tandbeskyt op på. Det er faktisk rigtig grimme. Hun har... Jeg tror, hun har røget eller drukket meget kaffe. Hvad den hedder, den imod da? Han hedder... Og der. Jeg har en stormting. Og der er lige der. Wow! I'm coming down. Han er knocked. Hvad vil vi sige? Ja, eller er det bare ved der. Jeg nakker en med en af. Ja. En i taco. Sejt. To mand doghouse, den ene ved. Kom nu. En nok. Eller de var også low. Det var fordi jeg havde gjort dem low. Og lavet nu helt. Low. Er det mig, der trukker 19, eller hvad? Okay. Ja. Trukker 19. Det trukker... Total skills. Trykker ikke på noget. Ja. Ja. Giv mig så de våben. Oh shit, hvordan er weapons. Er en weapons here over here? Det var der ingen, der hoppede på, Nubi. Got it. Nej. Okay. That's a fucking hit and a half, Lars. What? Nu er jeg blevet scouser. Hvor fanden røg han hen? Han er her. Han sætter en launch. Bap. Han har ramt mange gange. Han er ikke noget skjold. Han er low. Skader ham 8. Og en low. Den vej. En banana man. Ja, han ramte, jeg ramte ham 50 hvids. Ja, ja, det skadede mig mere end 8. Hvorfra? Hvorfor brugte du ikke storm? Ude fra zonen. Er det en uds? Nå. Impuls mig ind. Jeg har sgu da ingen impuls. Nej, ja. Godt, jeg lige skulle. Jeg skal nok bruge et rest mere. Nu er jeg kæmpe D1. Ej, altså, det bliver ikke mig den her gang, for jeg overlever sgu da ikke inden. Jo, jeg kan lige løbe. Jamen, jeg er ude, okay. Jeg kan lige ud. Jeg skal lige have en masse ting med, og så blev jeg ubeslutsom. Jeg overvejer lidt igen at hente den der skar der. Ja, men det har vi ikke tid til. Du skal gøre nu, okay? Ja, du vil ikke rest'e den her gang. Jeg skal nok sørge for, at vi har low ground. En, der står lige ude foran min box. Okay. Ja, jeg kommer. Ja, så kan man knokke. Shit, så kommer grønnebrænden. Bitch. Var det jer, der brugte den der kort der? Det er mig på en kort, ja. Wow. Han er bold. Han er heroppe. Ja. Der er en bold der. Hvor? Han på den anden side, det er bjerg her eller andet sted. Fanget? Tak! Luffy! Hvem er han af? Han er på vej ud af mappet, eller har han hoppet ud? Jeg ved ikke, om det er ham. Jeg tror, han er hoppet ud. Han er i zonen, jo. Hold kæft, nogle tricks, jeg får lavet her. Han er her nede for. Er han? Og derhen. Ah, oh, ja. Oh shit, get laser. Var der ikke to tilbage? Jeg kan sidde en storm. De kommer ikke derop. Det vil han ikke. Han er oppe lucky. Det har han. Jeg har også en storm. Ja, okay. Ja, den sidste skal dø til storm. Fanden, der kan du egentlig mere redeploy? Jeg har 3 tilbage, ja. Nå. Så kan det jo lige meget. Wow.
Men nu, tror du ikke, han når op? Jeg kaster en storm mere. Må vi se. Jeg kaster en storm omkring. Jeg kaster omkring jer. Jeg dør bare uden ham. Det er det, der sker. Boyson! I dræber mig her. Vent, når du bliver, den der bliver stormfri jo. Ah! Gør den det? Ja, ja, han har lige brugt... Nej, han har brugt en shadow. Fuck, jeg er død, jeg er død. Me dead. Er det rigtigt? I'm dead. I'm really dead. Jeg fik Nufi. Jeg kan lige en Jeg fik Nufi. Åh, oh, vent. Han løber lige her, shadow. Jeg har ikke flere storm. Okay, okay, så skal du herud og... Ah! Hjælp mig. Papapa, hvordan? Kæmpe snipe. Står bare grad. Kæmpe snipe. Wow. Jeg græder for ham. Jeg græder for ham. Det var overhovedet ikke snipe. Det var det, men det var der snipe med en shotgun. Det er også en sniper. Wow. Jeg prøver, at vi laver trickshot med vores ting. Så kommer du bare med din chat. Ja. Jeg fik en uffe med min storm til gengæld. Så det er et godt game. Kønne? Ja. Der er ingen match. Vi satser lige på, at I ikke kommer op her. Min op for bro. Heller ikke komme ind, fordi du spørger mig. Ja, han har op. Det er kæmpe smart, det her. Åh, der... Åh, oh, vi stikker den. Slå du ham ikke? Nej. Ned til venstre. Han løb lige forbi. Der er nogen på en quad der. Åh, oh, han var ved at snipe mig i luften, mand. Nå, det har han vores fischer der. Han har ramt 100. Han må være død nu. Han har ramt 50 vid. Husk, han har det. Han er død. Switch to E, frugtjuicen. Later. Open up! Jeg kan holde alle sider, kan han? Lad være. Jonathan Wickerman. Åh, oh, er nogen der mange? Åh, no. Oh, der var der fjordkundsskud. En af der fjordkundsskud. Ja. Jeg folk der rifter. Giv mig sit fjordkundsskud, inden de rifter på os. Ja, ja, ja. Han er snipet. Absolut snipet. Med en shotgun. Ej, det er uheldigt. Hvad laver jeg af? Hvad fik ham? Der bortede jeg sko. De er nede i... ansigtet på en. Ja, og jeg mistede to skud. Men det siger vi ikke til nogen. Var det der anden monster der nu? Nej. Jeg kan ikke se dem. Ja. Der er en med mig, tror jeg. Ja, der er en med mig. Wait, what? Hvor satte den trap hen? Wow. Mål. Fra siden af. Ja, der er også en her. Åh, fuck, han så mig. Jeg er ikke match. Jeg er ingen match. 2 sekunder på mig. Lige alle dans, så er du bare rejlig. 2 sekunder på mig. Ja, det er lige vigtigt, det her. 15. Du kunne godt have nået mig. Ja, det kunne jeg. Men det var vigtigt dernede der. Det handler om at sende en message. Det var det værste, der nogensinde skete. Ej, det var okay, at de døde, og de dansede på dem. Men det var trist, at vi døde. Jeg håber ikke, det sker igen. Den kunne jeg godt lide, den er da sjovt. Sagt, du havde redeploy. Jeg overvejede faktisk, men jeg tænkte, at jeg magt ikke at bygge mig op en gang til. Der er nogen, der flyer. Nok en. Bygge lige en ramme. Jeg har bygget en. Så ødelægger du bare min ramme. Jeg gør, hvad jeg vil. Bare nogle mænd. Bliv ved med at bygge. Hell to, man. Du kan da heller ikke noget noget. Nej, Nufi. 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 Det går lidt rukket sløb, kan man sige, så jeg får lidt livet tilbage. Jeg er meget død. Hvis du nu spiller tilbage, der er en rigtig chance for, at jeg ikke outfrakker nu. er du bare på hånd? Nu er jeg sagt. Ja, jeg skal lige ud og spørge dig, hvad så. Hallo, han nok. Nej.
nej. Der er ikke nat. Jeg er dead. Det er også. Nej! Nej, jeg står i hovedet på en! Nej! Jeg skal bare hente med at kill. Nej! Rest. I take dreams. Jan. Det hører vi. Lad ham dø. Han er lidt chillet, så vi lader være med at lade ham hige. Tak. Skal jeg slås i den, eller hvad nu, jeg kønne? Ja, han jeg har lige særlig skort med. Og nu, comeback time! Det er skal skynde dig lidt. Du har været lort! Det får jeg lov til. Fuck. Den er lort! Ej, kampen skal også vinde, før det tæller nu. Vent, what the... Liv! Liv! Det rammer ikke. Jeg lander bag. Sæt mig på banen, gange, dommer! Hvad er det, de skyder med, dommer? Ej, de rammer ingenting. Kunne du lade være med det, der? Okay, de er så lort. Ja. Fuck, de holder det bare i bund. Det er 500 match tilbage. Hver seng har 600 match tilbage. Okay. Det er bare close. Fuck. De har også RPGs. Hvad har de ikke? Kønne med dig, ja. Vi siger, hvordan vi kommer til ham nu. Ej, byg nu! Oh, det er værre, at han skal nok blive snakket. Han bliver overmodet lige om lidt, og så er hans kø. Oh my god! Noget lige oh, kønne med 8 HP! Det her er også en bue. Så er det nu, Nubi. Jeg er faktisk ret sikker på at have et screenshot, hvor vi spiller... Nej, de skal lade mig push op af, push bare i zonen stille og roligt. Tag ham, der står helt åben på bladet, du er blind, Fucking Nordsjøen, der skyder ham, ja! Åh, Jonathan, du er ikke engang stavet til Jonathan. Hvor er du? Ej, snak nu værsning, han står hard peak, og jeg ved ikke, hvor lang tid er, så han bruger det helt magasin. Ned til højre, få den gule. Kommer en. Hvorfor går han ud med 30 HP her? Åh, Jonathan. Lad være med at rest Jonathan igen, det er det ikke for tjent. Nej, han trænger på at rest Jonathan. Oh my god, don't move. Oh my god. Jeg har 12 skud tilbage, kønne. Du kan få mig, du kan få et skud herover. Vi har vores zone, de kan ikke finde ud af at komme derop. Kønne. Ja, jeg har smidt. De som har lige nogen match, så de kan ikke komme op af den. Du fatter ikke, hvor vigtigt det er det her. Jamen han når frem, han når med altså. Så ram ham dog for helvede. Jamen de har på uge, jeg skal passe på, jeg er one shot. Kom nu, vær så ikke sidde og har pikker, så du have, hvis der er på sin hoved, altså. Der er jo noget af de nordtyskere. Nordtog der kæft med det der. Jeg forstår ikke, hvorfor de skyder efter kønne. Det er Jonathan. Han er svært at ramme. Jonathan, hvis du ved ham. Hvad skal jeg så have hardpigget sted? Hvad skal du så være sikker? Nu, no, Jonathan er død. Lidt. Ej, en herovre. Jeg skal du også forstå det. Du viser sær gud, ja. Hold kæft. Kunne jeg have hardpigget ned til venstre, mand? Ja. Okay, Saki, men lad os lige blive enige om en ting. Hvis vi så havde spillet, havde vi fandme været færdige. Den havde været vundet nu, ja. Det kan vi godt blive enige om. Det er helt fuck Bobbys, der bare hopper rundt og ikke laver noget andet end skyde igen imellem. Og bare risser. Åh, han er close. Åh, fuck off. Han kommer løbende hen mod jer med ingen mat. Tak. Det var deres bedste. Man, let's go. Nå, han blev derude. Er der en tilbage dernede, eller hvad? Hvor er det de match, jeg har cirka? Der er en tilbage langt sted. Prøv at zone igen. Okay, det er også en jord. Skyder vi lige ned fra byen, så er der ikke? Ja, så er godt. Oh, jamen tager det der. Ja. Giv ham en rift. Guderne, giv ham rifterne. Det er lort! Nej, vent. Hvorfor står der 4 tilbage? Ja! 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 Lidt spænding i opgøret! Ej, det går bare så først! Ja! Wow! Sagi, du er dårlig!
Åh, men for helvede, altså. Fanden er det for dårligt. Kæmpe screenshot. Det var fucking memes, det der.